Så det er altså en fejlovning fra Andersen, og så er det altså Moss, der sender Nicole Robertson afsted, og så har hun altså en friløber. Robertson, der sender den ind til 1-0, og så er OB altså scoret, og det er til vild jubel, at de får den her sendning. De har altså spillet nogle rigtig gode 13 minutter, og det betaler sig altså med Nicole Robertsons tredje sæsonscoring. Altså helt fri med keeperen, og så sender hun altså af, men det er altså en glimrende aflevering for Benedikte Moss. Så er det altså et venstre ben, som ikke svigter der. Så er det altså op ad bakke for Thy. Så er altså afslutningen igen. Ikke nogen chance for Maja Bay Østergaard. Og de har altså taget det hele med frem. Helene Sørensen, der skal tage sig af det. Maja Bay Østergaard er gået med. Og den ligger altså udmærket. Det er faktisk lige før, at Maja Bay Østergaard kommer afsted. Og det er tæt på, at Svig Grausen har skåret den ind i kassen. Og så stjæler de altså et point. Og der er vild jubel hos Thy-spillerne. Og der får de altså den forløsende kasse, der gør, de ikke indkasserer deres allerførste nederlag til OB. Og vi får altså situationen her. Det er kaos inden foran Line Andersen. Spørgsmålet er, hvem det er, der får sat den i kassen. Er det indskiftet Grausen? Og i hvert fald det sidste, vi fik. Havgård, der ikke kan nå frem til bolden. Og så ender det altså 1-1 her i Aalborg.